rigtig mange gode grunde til at elske fredag, og en af dem, lidt af en egen juice måske, men jeg vil sige, det er fordi, at Kraus uploader fucking SBC og rewards på sin YouTube-kanal. Let's go. Så det er det, vi skal lave det. Vi skal åbne rewards og åbne pakker fra SBC. Så det er sådan en fast reaktion. Jeg synes, det er hyggeligt. Vi kører med det. Så ja, som I kan se på skærmen, her vi går ind på noget squad building challenges. Der er altså allerede udkommet de her nøglekampe. Jeg sidder op til det her lige bagefter de udkommer, eller sådan en time efter, her kl. 19. Du får en premium spillerguldpakke for at klare alle fire. Jeg har selvfølgelig, ligesom jeg gjorde sidste uge, allerede lavet det på forhånd. Jeg går bare ind og sætter dem ind. Så vi har den første her, Sparta Rotterdam versus Feyenoord. Det var faktisk lidt svært, fordi jeg har åbenbart ikke så mange spillere tilbage i klubben, som jeg troede. Og jeg bruger sgu da ham der, Jean-Vier, på min Lukaku. Nå, jeg køber ham bare igen. Fuck it. Vi sætter den ind anyways. Hermed får vi en lille elektronspillerpakke. Decent start. Ikke så meget der. Og den næste vi havde, den var, jeg vil sige, resten af de her tre her var sådan, var pænt simple. Den her, det var vitterligt bare et fuld La Liga hold. Valencia versus Villarreal CF. Der får vi en premium bullpakke. Okay, 7,5k pack. Ikke det vildeste, men vi tager da gerne imod det. Så har vi, det må så være, ja, hvad fanden er de her to hold her egentlig nu? Det er, ja, jeg har jo lige brugt nogle af de spillere, jeg havde sat ind her på den anden SBC. Ups, så lykkedes det. Nice, vi sender den ind. En Electrum spillerpakke. Og hvad var det, det var, så simpelthen, hvad blev det her med det der? Det er Atalanta mod Lazio, right? Jeg er så ikke styr på de hold, jeg har lagt ind der nu. Så det er også fuldstændig ligegyldigt. Vi har en tilbage, det er Spurs versus Manchester United. Super simpelt, igen kørt bare et fuldt Premier League hold. Sender den ind, får en premium jumbo guldpakke, og med det samme får vi også en premium spiller guldpakke. Ja, tjak! Der var faktisk lige hurtigt den her sidste øjebliksvinder. Jeg laver den bare, det er en sjældent guldpakke, og det kræver egentlig ikke så meget. Så det var bare et fuldt brasiliansk hold, jeg kørte der. Vi sender den. Let's go! Og med det, så har vi også Division Rivals Reward. Jeg har spillet en del der nu. Jeg har spillet rigtig, rigtig meget. Kom helt op i 3. division. Meget tilfreds med det. Vi har simpelthen nogle muligheder her. Vi har en 10.000 coins. Stjernespiller Electrum og 51k pack. Vi er enige om det er 50k pack, right? Så har vi 52k pack, 17.500 coins. Decent. Hvad har vi her? Det må være sådan blandet, ja, præcis en 50k pack, en 45k pack, hvor den ene af dem kan handles, og 5.000 coins. Hvad fanden er egentlig bedst at tage her? Ved du hvad, jeg tror vi går med den her, den allerførste 50k pack, sådan en Electrum pakke, 10.000 coins. Det virker som sådan det ret sikre valg. Og det er så her, I sikkert sidder og spørger mig, jamen Kraus, jeg vil sgu også gerne åbne nogle packs. Hvordan gør jeg det? Og det er her, jeg siger til jer, tjek dagens sponsor ud, eneba.com. Jeg har snakket om dem her på kanalen før, men de bliver ved med at supporte mig. Så vi har det her samarbejde her, og det fungerer super godt også, fordi jeg kan faktisk godt lide at samarbejde med dem. Som I ved, eneba.com er en hjemmeside, hvor I kan købe, well, I kan købe milliarder ting til alt. Alle spil, om det er PC, Xbox, PlayStation, you name it. Men mere specifikt, så kan I faktisk købe til, I kan købe PlayStation Network gift cards. Som I kan se, så er jeg nemlig inde på siden her, og man går bare ind, hvis man vil købe de her gift cards for eksempel, går her ind, og så kan I se, de har for eksempel sådan nogle her, hvor man kan få 200 kroners, 200 kroner ind på sin PlayStation Network konto, 400 kroner for eksempel. Og de koster så, lad os sige, du har købt den her til 400 kroner. Den koster 47 euro. Som I kan se, så er 47 euro faktisk kun 350 kroner. Så det er faktisk basically gratis penge, I får ved at købe jeres gift cards derinde. Det er 100% legit, og det kan jeg sige, først og fremmest fordi de har skide gode reviews på Trustpilot, men også fordi jeg vil selvfølgelig aldrig nogensinde arbejde med en sponsor, som ikke var legit. Altså, jeg har selvfølgelig sørget for at tjekke op på, at det er legit. Og det er det. Og hos Eneba går det selvfølgelig også for at blive, at køberen får den bedst mulige oplevelse. Det er derfor, at de har live 24/7 customer support. Og når du køber de her koder her, så får du dem som der ASAP sendt til din mail. Så du skal ikke bekymre dig om, at du ikke modtager din vare, eller du skal gå og vente 24 timer eller sådan noget på det. Du får den, bum, sådan der. Bum, ikke noget bullshit. Og som jeg selvfølgelig også har nævnt før, hvis I var i tvivl, så har jeg faktisk en rabatkode. Krause FIFA er den super enkelt. I taster den bare ind, når I køber, så får I 3% rabat. Og jeg ved godt, det ikke er alverdens. Der er også nogle gange nogen, der har sagt, kun 3%, det er ingenting. Og jeg ved godt, det ikke er det vildeste, men på den anden side, det er vitterligt bare 3% I sparer. Bare
er ingenting. Altså, så det er bedre end ingenting. Og det faktisk vigtigste af det hele, det er, at hvis I bruger Rabatkoden, så støtter I nemlig også mig personligt. Fordi det viser selvfølgelig Eneba, at det er mig, der har sendt jer. Og ligesom, at det giver mening at samarbejde med mig. Så personligt for mig betyder det også bare en hel del. Så jeg er som sagt selvfølgelig stort skud til Eneba for at sponsorere videoen. Og ikke mindst tusind tak til alle jer, som har brugt, hvad hedder det, Eneba som service. Mens jeg har haft det her arbejde med dem, og har brugt min rabatkode, altså jeg sætter utrolig stor pris på det. Men ja, noget I nok også sætter pris på, det er selvfølgelig at se mig åbne nogle packs, så jeg skal nok lade være med at spille mere jeres tid. Lad os bare hoppe i gang med packsene. Vi har så den første her, og jeg tror vi starter ud med den her lille Electrum spillerpakke. Bare få sådan de lidt dårligere ud med det først. Og lad os se, det bliver et board, ved du hvad. Det er faktisk decent, hvad får vi? Det er det one man, det. Let's go, big up, bedste målmand i verden. Jeg er slet ikke biased, når jeg siger det. Nej, overhovedet ikke. Det der pakken. Ja, nej, der var ikke så meget at komme efter der. Så tror jeg, vi tager den her Electrum spillerpakke nu. Så må vi gå med den med 7,5k pack bagefter. Det tænker jeg, det vi gør. Så vi har... Okay. Ja, det var pivhammer elendigt. Ja, det var trash. Okay, så lad os tage den her premium guldpakke. Og efter det så tænker jeg, at vi når det punkt, hvor vi begynder sådan at steppe rimelig meget op. Jesus Christ, vi får... det er de her kort. Goddammit. Ja. Vi får... Marcus Rojo. Okay. Fair play. Jeg vidste faktisk ikke, at han stadigvæk spillede, men det giver selvfølgelig god nok mening. Jeg er altså taget hjem til Argentina. Og ja, der var ikke det helt store komme efter der. Udover ham. Så nu skal vi så sige, nu har vi så været... Vi har åbnet 3 pakker. Vi har 5 pakker nu, der skal åbnes. Alle sammen. Pænt decent. Lad os se det sådan. Vi starter ud med den her premium Jumbo Guld pakke 24 kort, så der er god chance for at få noget godt her. Lad os se, hvad I har gemt i posen til os. Ikke noget stort. En rare spiller. Tysk. Centerback. Niklas Süle. Ja, okay. Det var også for sådan at sige, der var noget som helst i den her pakke her, der var... Der var lige så lige en Anthony Martial, men... Ja, han går jo så ikke for noget længere. For et par uger siden, måske gik han for... Ja, hvad fanden var det sådan... Nærmest 12-13k, det havde sådan været okay, men nu er han basically sådan ikke det helt store værd. Så er det faktisk lidt skuffende, men okay, vi har 4 pakker endnu. Lad os håbe, at de ikke bliver skuffende i hvert fald. Jeg tror, vi tager den her premium spillerguldpakke. Mindst en af dem er 80 plus rated. Lad os se, om der gemmer sig noget godt. Vi tager et board. Brasiliansk centerback. Thiago Silva. Ja, Thiago. 85 rated. Vi er simpelthen bare ved at pakke hele Chelsea-holdet her. Det er Raiders. Det er faktisk ham, jeg har bag på trøjen her. Let's go. Thiago Silva, my fucking guy. Det siger jeg sådan ved hver enkelt spiller, jeg pakker. Men lige her mener jeg det faktisk. Der mener jeg det virkelig. Thiago Silva, ham kan man selvfølgelig bare i klubben. Vi kan nærmest lave et fuldt sådan first owner Chelsea-hold. Det kunne faktisk være sjovt at lave på et tidspunkt, men det er så en anden snak. Vi har den her, en sjælden guldpakke. 81 plus mindst en af spillerne er. Det kan også noget. Lad os se om... er det lige en billig? Ja, det er faktisk lige en billig. Jeg tror faktisk, jeg kan gå for noget som helst, men ja. Vi får også en pack, en live-spiller-pakke. Nå, ja, det var meget skuffende. Vi packede en walkout, Bruno Fernandes. Okay, det var ikke sjovt overhovedet. Sorry. Okay, der er kun 2 pakker tilbage. Der må gerne lige komme et eller andet, der lige stepper det lidt op her. Bare lige så vi har noget lækkert, vi kan vise frem. Det bliver kun et board igen. Ikke nogen walker. Det er simpelthen ikke sygeligt igen. Nej, det var fucking Ginter fra Mönchengladbach. Okay. Kan vide, der kan være, måske der ligger et eller andet spændende i pakken. What the fuck? Ja, det okay, der lå så bare lige fucking 2 informs. Fuck, det var random, det der. Jeg kiggede først lige, fordi det er to informs. Så er det de her 2 herovre, så er sådan lidt... Men hvad er det lige, der foregår? Cool. Han går ikke for noget som helst. Han går ikke for en skid. Og Berisha, jeg vil være meget overrasket, hvis han gik for noget som helst. Men jo, prøv lige at overveje et kort. 89 base, 91 fysik. Hvad fuck er der lige med hans stats? Holy shit, my guy har 90 plus i næsten alt i fysik. What the fuck er det der? Nej. Det er så sjovt, han spiller i den norske liga. Det har jo været beast kort at have sådan i bare en helt tilfældig stor liga. Det var lidt interessant, men okay, det kan jeg også noget. Og så har vi altså her med til sidst den aller sidste pakke. 50k pack, pakken sjældent spiller, 12 kort, alle spiller, alle guld, alle sjældne. Kom så med det. Vi vil se noget godt her. EA,
Bring it on. Ja tak. Det er en walkout. Og det er... Hey, det er Robertson. Det er Robertson. Fair play. Jeg tror ikke rigtigt, han går for noget som helst. Men ved du hvad? Det er en walkout. Jeg kan ikke klage. Det var sådan lidt det, jeg håbede på, vi bare lige fik. Bare lige sådan, der var lidt hype over det, i det mindste. Så ja, resten af pakken, der var ikke det hele store. Men lad os da lige se, om han går for sådan et eller andet. Han måtte gå for noget, for han er vel, ja, 20k-ish måske, plus minus. Ved du hvad? Vi tager det. Vi tager det. Well, overordnet set kan vi sige, det var ikke det mest prængende. Men på den anden side, jeg synes bare, det er hyggeligt. Jeg elsker bare at sidde med packs. Jeg synes, det er fucking fedt. Det er sådan lidt en, det giver bare et andet. Det er spændende. Det er den der spænding, der ligger bag det. Om ikke andet, så tænker jeg, det var det for den her video her, i hvert fald, mine damer og herrer. Så andet er faktisk at sige, selvfølgelig som altid, tusind tak fordi I er med alle sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.